Godmorgen, smukke dejlige mennesker. Så er det tid til en videoblog. Og den her videoblog, der vil jeg nok blot mig meget mere, end jeg plejer. Og fortælle, hvordan det egentlig helt startede i forhold til den her sundhedsverden, som jeg har bevæget mig ud i de sidste 5 år. Så ja, så nu vil jeg bare blot mig, og så håber jeg på, at, at I lærer mig en lille smule bedre at kende. Vi er kommet ind for at overraske Gustav, fordi han altid er så sød og venlig og imødekommende over for os. Så nu tænkte vi, at nu skulle vi tage fusen på ham og give ham noget. Det er han jo ikke rigtig vant til, tror jeg. Så han skal da også have noget ros med på vejen. Hej Gustav! Hej med jer. Hvad laver I her? Jeg er helt på skrækket. Så sidder Rebecca der og filmer, altså. Det her, det er bare sådan en lille sjov gave, ikke? Nå, ej, hvor er I søde. Det er næsten for meget. Ej, hvor er I dejlige piger. I er så betænkesomme. Det er næsten for meget. Så er sådan en lækker trøje her, og så okay, frække underbukser. Ej, hvor er det godt. Det klæder dig, Max. Så godt ud. Ja. Nå, der står Pepsi Max her. Ja, det er det, sagde jeg. Hold da op, altså. Nu er det sådan for meget, altså. Hold da op, en sexy. Hvem fanden har tegnet den? Jeg er vild med det. Hvem har tegnet den? Hvor har I forladet den hen? Det er Morten inden for The Old Barber. Er det rigtigt? Er du galt sexy? Det jeg skal tale om i dag, det er sgu lidt svært for mig. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Det er nok fordi det bunder i rigtig meget sådan flovhed. Der er mange følelser på spil. Og det er måske også noget, som jeg ikke har talt så meget om. Jeg ved ikke, hvis jeg bliver ked af det, men jeg bliver sådan lidt såret og irriteret, når folk siger til mig, men det er jo let for dig at få succes som personlig træner og som online coach og som kostvejleder. Det har været nemt for dig, fordi du har været et kendt navn. Og sådan har det bare ikke været. På ingen måder. Jeg husker tydeligt for 5 år siden, da jeg opsagde min kontakt med TV3. Og der fik jeg sådan en rigtig fed hyre hver måned. Altså, jeg kan ikke lige huske lige præcis, men jeg tjente i hvert fald sådan 100.000 om måneden, i hvert fald, plus eller minus. Og jeg kunne huske fra den ene dag til den anden dag at ikke få de penge, og fra den ene dag til den anden dag at skulle af med sin BMW, og lige pludselig få en lille Kia, og der er ikke noget galt med en Kia. Jeg husker tydeligt, da jeg skulle tanke min bil op med en lille Kia, og folk altid skulle kommentere på det. Sådan, nå, det går ikke så godt længere, Gustav. Og jeg kunne bare mærke sådan deres hån, og hvor jeg bare sagde, det skal sgu nok lykkes om, jeg skal nok komme tilbage igen, jeg skal nok komme på sporet igen. Og jeg tog de her forskellige uddannelser, og gjorde mit allerbedste, fik nogle super høje karakterer, og så skulle jeg så ud og finde et arbejde, som personlig træner, kan jeg huske, og jeg ansøgte faktisk alle steder, alle fitnesscenter, og jeg fik faktisk afvisninger alle steder. Der var ikke et eneste sted, der ville tage mig ind. De sagde til mig, at jeg var nok ikke lige deres kop te, eller de sagde, at de kunne ikke lige se mig i deres team, eller at tale om det lige nu, kan jeg godt mærke, at jeg bliver sådan lidt flov over det. Og det gør også lidt ondt. Og grunden til at overhovedet tale om det her, det er jo bare fordi, at jeg har behov for at sige, at det ikke det er at være en offentlig person, er ikke lige med, at du får mega meget succes bagefter. Jeg forstår sgu da godt, at alle de forskellige fitnesscenter for 5 år siden sagde nej til mig. Fordi jeg har jo gået i rigtig, rigtig mange år og spillet halvdum. Så det er jo ikke fordi, at jeg sådan er bitter eller sidder sådan og tænker, ej, hvad er det bare tavligt, at de afviser mig. Nu ringer de og skriver til mig rigtig, rigtig meget, de her fitnesscenter, for de kan jo se, hvor mange af de her succeshistorier, jeg har lavet igennem årene. Men jeg var også bare den overbevisning om, at man skal bare blive ved. Man skal bare blive videre, man skal bare blive videre, man skal ikke give op, man bliver nødt til at tro på sig selv. Og den tro har jeg altid haft, siden jeg var barn. Og så kan jeg huske, at jeg var i et sted, der hed Loaded Gym. Det var sådan et hardcore bodybuilder sted i Valby. Men lige præcis der fik jeg faktisk lov til at komme ind. Og jeg fik lov til
at danne min egen lille virksomhed Fitness Nu. Og jeg kan huske, at jeg blev så glad. Og jeg kan huske, at nu skulle jeg så i gang som personlig træner, og jeg postede på alle sociale medier, at nu kunne man booke mig ind. Og jeg fik ikke en eneste henvisning. Og jeg var sådan en jeg troede seriøst, der var nogen, der ville bruge mig. Og jeg kan huske, at jeg følte mig... Jeg følte mig så flov. Jeg var sådan lidt, hey, hvorfor er der ikke nogen, der vil have mig som personlig træner? Og det eneste, jeg kunne gøre der, det var bare at sige, okay, så må jeg bare arbejde gratis. Og så kan jeg huske, at jeg arbejdede gratis i fucking 3 måneder. Og lige pludselig kunne jeg vise de her før- og efterbilleder. Og lige pludselig så begyndte det bare at stikke af. Jeg forstår godt, at jeg måske ikke lige passede ind i deres univers, indtil jeg beviste, at jeg havde ændret mig. Det er jo ikke nok bare at sige, at man vil ændre sig, men vi er også nødt til at vise det. Og det er det, jeg har brugt de sidste 5 år. Det er, jeg taler ikke om tingene. Jeg viser tingene. En af de grunde til, at jeg har meget succes med mine klienter, det er, fordi jeg tror på dem. Det er nøglen til succes i mit eget liv. Det er det her med, at jeg har troet på mig selv. Selvom jeg har haft mange nederlag, så er jeg stadig ikke blevet ved med at tro på mig selv. Jeg har lov til at få en til chance. Og det er også det, jeg siger til mine klienter. Du har lov til at fejle, og du har lov til at gøre det godt igen. Det kan godt være, at du har faret vild, men hey, lad os komme på sporet igen. Og folk kommer altid på sporet, så længe de har lyst til at komme på sporet. Det er nøglen til succes her i livet. Det er, at man giver sig selv lov til at være en succes. Grund til, at jeg for 3 år siden tog det valg, at jeg ville køre det helt online, det var, fordi jeg havde behov for at hjælpe flere mennesker. Det gør mig lykkelig, det gør mig glad at vide, at jeg kan hjælpe mennesker alle steder. Og jeg bare elsker det, mand. Altså, jeg kan ikke se mig selv i det andet sted, end hvor jeg er lige nu. Og når folk spørger mig, hvad gør du, der er helt unik? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Jeg tror bare, jeg er mig selv, og så er fucking crazy. Men som jeg altid siger til mine klienter, du får en crazy træner, men du får også resultater. Og i sidste ende, så er det det vigtigste. Og jeg kan ikke lade være med at sige skat, jeg kan ikke lade være med at sige love, jeg kan ikke lade være med at give min kærlighed, så sådan er jeg. Og jeg kan ikke lade være med at holde af mine klienter. Og for mig er en klient ikke bare en klient, for mig er en klient meget mere.